Vi startede med at skabe musik, da jeg var 14, ja. Og vi ligesom teamede op sammen. Fordi han begyndte at lave hiphop beats, jeg begyndte at skrive mere hiphop tekster. Ja. Så lavede vi musik, bare under vores egne navne, ja. Mads og Mathias. Ja. Rigtigt. Vi udgav det bare sådan på SoundCloud, vi udgav et par enkelte sange på Spotify, som ikke blev noget sådan bestemt. Det gjorde vi i et par år. Det var det ligesom også, kan man sige, for ligesom at finde ud af vores egen stil. Ja. Det var ligesom en slags clash af forskellige ting, ligesom ja. At teste, hvad for nogle stil virkede bedst for os. Ja, så det var meget sådan en eksperimenterende fase. Ja. Så tog jeg til USA og boede der i 4 måneder over i Californien, hvor vi ligesom, hvor du også kom over og besøgte. Mm. Det var ligesom der, hvor vi forelskede os i hele den der stil derovre, hele vestkyststilen. Ja. Og efter det, da vi kom hjem, der startede vi så på vores GEBUHR-projekt, som ligesom lige siden bare har kørt i det samme. Og det har været virkelig fedt, hele rejsen undervejs. Det har været en kæmpe udvikling også i forhold til at finde ud af sådan videreudvikling af stilen, selvom vi ligesom har fået vores grundniveau, ligesom når vi startede projektet, så var der også ligesom det nye skridt til ligesom at finde der videre lyd, synes jeg. Og da vi dengang sad og havde udgivet vores første sang, og vi synes at 5.000 streams på Spotify, det var en kæmpe milepæl, ikke? Præcis. Bare 1.000. Og så til nu at have 400.000 på en af vores sange. På en enkelt sang, og ja. Over 1 million streams i alt. Ja. Altså det er over de vildeste forventninger. Ja, det havde vi ikke regnet med overhovedet. Ja. Og det giver også endnu mere blod på tanden selvfølgelig, til at fortsætte, at folk hører ens musik, og folk er vildt med det, man laver. Så altså, det har bare det har været en fed rejse indtil videre. Og den er selvfølgelig ikke slut endnu, den er kun lige begyndt. Vi har ham her, personen her, en ret underrated artist, der hedder St. John. Mm. Han er ikke så kendt her i Danmark. Han har en sang, der hedder Reflex. Mm. Den hørte vi sidste år i maj, da vi begge to var på ferie på Kreta. Ja, og den sang, den havde simpelthen de fedeste vibes, hvor han blandt andet siger, picture me speeding, picture me rolling something up to chase the demons, oh that cohiba really helped me slow the breathing. Og det synes vi bare var sådan der, nogle fede lines, og det er ligesom... Det havde også meget den stil, som vi også ligesom føler, vi alle lige. Ja, ligesom det der med bare at køre langs sådan havet med solskin. Ja, så hvor man bare lige, sådan kører. Det relateret til den der stil, ja, ligesom, og det chill, sådan chill vibes. Så ja. Det er sådan set sådan, man kan sige, vi får selvfølgelig indtryk fra alle mulige artister, såsom Drake og Noah Carter. Ja, Noah Carter også bestemt. Men det er lidt mere over det mørke stil. Det er rigtigt. Og det er der, hvor mørke, der inspirerer Noah Carter meget. Præcis. Hvor artister som G.E.C., St. John, Just Your, de er mere over i sådan der lidt det kaliforniske miljø. Og hvor sådan nogle som Noah Carter og Drake, de er lidt mere i den følelsesladede ende. Yeah. Hvor man sidder hjemme på en søndag aften, og man skriver... Eller man kører igennem byen om natten eller sådan noget. Ja, yeah. Det var sgu ikke. Nej. Enten så er det den solrige side, eller så er det den mørke side. Det er ligesom sådan der en spejling sådan på den måde, at enten så er det sol og sommer, eller så er det regn og gråt. Ja. Og det er også lidt det, som vi afspejler. Det er også der, vi prøver ligesom i hver vores sang, ligesom at få en speciel følelse, ligesom male et billede af. Ja, ligesom male et rigtig følelse af, man føler, når man hører den. Ja, det er præcis. Sådan der, så folk de enten kan relatere til det, når de er på sommerferie, og de også bare ligger og chiller ved stranden, eller om de sidder hjemme på en søndag aften, og lidt heartbroken over, at det ikke gik med en pige i weekenden, eller sådan noget. Yeah. Ja, så det er sådan lidt det, vi prøver ligesom at... Og også få folk til at relatere til vores musik igennem vores tekster og igennem beats. Præcis. Ligesom hvor beatet kan man sige ligger grundtonen måske, men ligesom vokalen, det er bare en pring over i det ligesom, og virkelig skaber. Så ligesom hele beatet skaber hele følelsen, præcis. Og hvor at teksten og vokalen ligesom det syr det hele får sammen. Folk til at relatere til det præcis. Endnu mere. Præcis. Ja. Gennem de seneste par år, der har vi bygget egne studier, hvor at vi primært optager. Jeg vil sige, vi har hver vores studie, men samme sted næsten. Og det er vigtigt at sige, at det er et studie på vores værelse. Ja, ja. Vores værelser, der hvor vi sover, det er lidt ligesom et studie, og så er der en seng derinde. Præcis, og så er der ikke rigtig andet. Nej. Og så dit værelse meget, altså det er begge værelser er meget sådan der. Der er mange indtryk af en måde, du ligesom kan sætte forskellige vibes med vores LED-lys, vi har rundt omkring, og nogle lamper og sådan noget. Fordi vi føler ligesom sådan der, når man er i studiet, så er viben det allervigtigste. Sådan der.
man er nødt til at fange den sådan. Man er nødt til at gå ind i lokalet og så føle sig kreativ allerede der. Ja, allerede kreativ fra starten af, og man bliver nødt til ligesom sådan der, når man er der, og viben er der, så skal den fanges der. Yeah. Man kan ikke gå ind og så lave noget halvt, og så komme ud igen, fordi så er den samme vibe der ikke. Nej. Så det er vigtigt det der med, at vi ligesom fanger viben i øjeblikket for os. Og rent praktisk kan man sige, der bruger vi FL Studio til at producere, og vi optager vores egen vokaler selv, og vi laver alt mix og master selv. Ja. Og, det har vi har ikke så meget outboard gear egentlig, vi har nogle synthesizer og lidt forskelligt, men ikke noget fancy. Nej, og ligesom det har kun været os gennem fra dag i dag indtil videre. Der har ikke været andre indover, der har kun været mig og Brumman her. Som... Og det er også derfor den udviklende proces, fordi selvfølgelig vores ældre sange, det kan man sagtens høre, at rent teknisk også, det var det niveau vi var på. Ja, ja. Og nu er det måske endnu bedre, men vi føler selvfølgelig aldrig, at det er godt nok, fordi at... Nej, det gør man aldrig. Nej. Fordi man måler sig op med andre artister. Men det er også fedt at se, at vi ligesom har gået fra at lave nogle sange, og man faktisk kan se udviklingen. Præcis. Både lydmæssigt, tekstmæssigt, beatmæssigt. Præcis. Ja. Nogle dage så kan der være masser af inspiration og masser af idéer. Nogle gange kan jeg fyre 4 beats, idéer af på en dag, og så ligesom færdiggøre dem sådan ud over en uge. Og andre gange kan det tage flere uger, før der overhovedet kommer en idé. Og normalt så sidder jeg formentlig på mit værelse alene faktisk, og ligesom laver nogle melodier og nogle idéer, og så præsenterer jeg dem for Mads et par dage efter, når jeg føler, at de er gode nok til, at han også kan få et godt indtryk af dem. Og så hvis han kan lide det, så sender jeg dem til ham, og så laver han lidt selv, når han er i sin egen zone. Og så kommer vi sammen til sidst, når han ligesom har fundet noget, og så vurderer vi, okay, hvad lyder godt her, hvad kan vi bruge, og ligesom retter ting ind efter. Ja, fordi at, ligesom min skriveproces er også ligesom, at jeg vil gerne være helt for mig selv, mens jeg skriver gerne ind på mit værelse, hvor jeg bare sidder, jeg kan sidde der i 4 timer, bare sidde og skrive tekster. Og det er ligesom også bare sådan, vi vil gerne være, når vi laver hver vores ting, så vil vi gerne være for os selv, og når vi så ligesom kommer sammen, så er det ligesom der, hvor magien sker. Præcis. Så ja, det er det. Det er de sidste timer, ligesom, hvor vi sidder i studiet sammen. Ligesom, igen, det er igen det der med de to sammen. Sider, som ligesom sådan, du ved, yin og yang-agtigt, der ligesom kommer sammen, og så sker der noget harmonisk der. Præcis. Ja. Vi er begge to vokset op i en lille by, hvor at vi ligesom efterhånden er kommet mere og mere ud, og i takt med, at vi kommer mere og mere ud, så bliver vi også mere og mere kreative med musikken, fordi at vi oplever flere ting, og vi erfarer flere ting undervejs. Og det giver ligesom også et større perspektiv over alting, både for os begge to, sådan, både med hensyn sådan, bare til livet generelt, og også inden for musikken. Og jeg har et indblik i, hvad man kan skrive om, og forskellige oplevelser, som du selv siger. Jo, det der med at erfare ting gennem livet, og ligesom sådan, nu er jeg 17 år, du er 21 her. Så der er selvfølgelig mange ting, som man ikke helt har erfaret endnu, men stadig. Så præcis, og man møder jo masser af mennesker, som der også ligesom har andre erfaringer, som man lærer. Ja, og det er også det, der er spændende, så der, i takt det der med, hvad man erfarer i livet, man kan putte ind i musikken, som de oplevelser, som man oplever, og så ligesom kunne bruge det som en slags, bruge musikken som en slags terapi for de ting, som man oplever, og ligesom få det ud. Ja. Det kan både være gennem beats, og det kan være gennem tekst, kan man sige. Ja, og det kan være lige fra sådan der at blive heartbroken til at have den fedeste følelse på hele jorden, og sådan der, få det ud igennem musikken, og så ligesom have noget, skabe noget, som der ikke var der i forvejen. Det er en fed følelse. Ligesom at man går ind, og så skaber du noget, som der ikke er lavet før. Ja, eller nogen ender op med noget helt andet, hvor man tænker sådan, hvordan kunne vi ikke have tænkt på det her fra starten af? Ja. Og så får man helt andet, så det er super fedt at gøre sådan. Ja, det er virkelig fedt.